Restaurant AOC er vel et af landets førende restauranter. Vi er en gourmetrestaurant. Vi har en stjerne i Michelin-guiden. Vores, kan man sige, primære mål er at give folk en god oplevelse. Produkterne kom på vores bord grundet at søgte noget anderledes. Søgte noget, som ikke var andre steder i byen. Søgte noget, som føltes og havde en god følelse, når man rørte ved det. Det særlige ved duen er, at den føles høragtig. Det gør servietten også. Den stil kan vi godt lide. Det var de forenede damvaskerier, der fandt produktet til os. Og det er jo glad for, at de gjorde. Fordi at man kan sige, at de leverer jo selvfølgelig en vare til os. Det er også rart, at de leverer en prøve på noget produkt, så vi faktisk i vores egen travle hver dag jo er fri for at gå ud og skal finde produktet først. Jeg synes, det er vigtigt, at vi har noget, hvor man skiller sig en lille smule ud. Det gør vi på det her produkt, da det er den kvalitet, som det er.